tak fordi I måtte komme her og være med til at åbne den her konference om udlicitering, konkurrenceudsættelse. Og vil egentlig gerne starte med at takke CEPOS for at holde det her emne varmt og på den politiske dagsorden. Det tror jeg er helt nødvendigt, at der er nogen, der gør. Jeg vil også gerne starte med at takke CEPOS for så vedholdende at invitere mig hver gang emnet er på dagsordenen. Fordi det er ikke første gang, jeg er her ved en CEPOS-konference om udlicitering. Det var også for 2,5 år siden. Men dengang var tiden jo en anden. Det var den. Fordi jeg var selv på det tidspunkt indrigs- og sundhedsminister, og gav ved den anledning mit bud på, hvordan vi kunne komme videre med konkurrenceudsættelse i kommunerne. Men der er jo sket en del siden, og her tænker jeg ikke i forhold til min egen person, men snarere det forhold, at siden da, så er kommunalreformen nu gennemført og implementeret. Og det vil sige, at en af de årsagsforklaringer, skråstreg undskyldninger afhængig af, hvordan man ser på verden, som man dengang for 2,5 år siden kunne give for, hvorfor der ikke rigtig var nogen fremdrift på det her, er jo faldet bort. Jeg tror i hvert fald, at jeg selv for 2,5 år siden var inde på det forhold, at det måske er meget naturligt, at man i en fusionsproces, hvor 2, 3, 4 kommuner fusionerer ind med hver sin opgaveløsning, skal finde et nyt fremadrettet nivelleret niveau. Nogen har måske kontraheret opgaven, andre løser den in-house. At man i sådan en situation har lidt ro på, og får bragt sin egen organisation på plads og får nivelleret service- og omkostningsniveauer, før man kommer videre med den her dagsorden. Det er i hvert fald den forklaring, som kommunerne også selv har angivet, og jeg tror, den har noget på sig. Men nu er kommunalreformen i hvert fald en realitet, og med den har vi jo altså tegnet et helt nyt Danmarkskort med stærke, fremtidssikrede kommuner, og der er vel, uden at overdrive, tror jeg, man må sige, tale om den største reform af det offentlige Danmark nogensinde. Og jeg synes, at man, inden man sådan tager hul på selve emnet her, men hvis stolthed kan sige, nu sidder Johannes Due her jo også, som har sin store del af æren for, at det projekt blev løbet i gang, med en vis stolthed kan sige, at den her implementeringsproces egentlig er forløbet ganske imponerende. Der har været ydet en stor indsats ude i kommunerne, stor indsats i regionerne, der har været brugt meget energi på de indre linjer, og det kan nok fortsat, tror jeg, forklare, at fokus på konkurrenceudsættelse, udlicitering, i hvert fald for en stund, har været dæmpet ned, og så meget desto mere grund er det jo så til at fremhæve, at CEPOS vedholdende holder fokus på emnet, fordi nu skal der ske noget. Og det skal der også af en anden meget vigtig grund, nemlig at i de 2,5 år, der er forløbet, siden vi var samlet sidst, så har dansk økonomi jo også bare udviklet sig bedre og bedre. Vi står nu med en situation, som enhver fagøkonom ville have troet var en umulighed, nemlig en situation med under 50.000 arbejdsløse. Og det er jo altid, medmindre man altså er økonom og ansat i OECD, Nationalbanken eller mit ministerium, så er det jo altid en glædens dag, når en arbejdsløs kommer i beskæftigelse. Jeg vælger i hvert fald at betragte det som vores generations største socialpolitiske fremskridt, at vi har drevet beskæftigelsen så højt i vejret, arbejdsløsheden så langt ned. Men det er helt oplagt jo, at det repræsenterer selvfølgelig også en udfordring, og helt åbenlyst repræsenterer det jo den udfordring, at vi har knaphed på hænder i vores samfund, både i forhold til den offentlige sektor og den private sektor, og det er i hvert fald ikke nogen løsning, at det offentlige bare ligesom overgår den private sektor i den her rekrutteringsjagt, fordi først og fremmest så skal vi jo altså sikre hænder nok til det private erhvervsliv, sådan at vi kan skabe den velstand, som er forudsætningen for velfærden og en stor velfungerende offentlig sektor. Men der er en udfordring her, rekrutteringsmæssigt, den er til at få øje på i den konjunktur, vi er i, men det er jo virkelig bare et forvarsel i relation til de udfordringer, vi kommer til at stå over for de kommende år, hvor små generationer er på vej ind på arbejdsmarkedet, større generationer forlader det, alene i den offentlige sektor. Er det jo sådan, at hver fjerde ansat vil gå på pension over de næste 10 år. Det er en ganske enorm udfordring, og desværre tror jeg ikke, at
alvorligheden i den udfordring endnu er gået op for alle. Men det skal vi arbejde på. Det skal jeg også selv bruge lidt kræfter på de kommende 2-3 døgn, hvor vi forhandler kommuneøkonomi med KL. Fordi det repræsenterer jo bare det forhold, at den største udfordring jo sådan set ikke er at skaffe de økonomiske ressourcer, men at skaffe de menneskelige ressourcer. Og hvor fører det så hen i forhold til dagens tema? Jamen det fører præcis samme sted hen, som det gjorde for 2,5 år siden. I den forstand er der ikke noget nyt under solen. Og dengang der sagde jeg, og nu citerer jeg så mig selv, vi skal øge konkurrencen om de offentlige opgaver, fordi det skaber en sund kappestrid om at levere den bedste service til de billigste penge. Skatteydernes penge, vel at mærke. Det synes jeg sådan set var relativt klogt sagt. Eller i hvert fald klogt i sin tid skrevet ned af dem, der lavede mit talepapir for 2,5 år siden. Jeg ligger så til grund, at jeg for 2,5 år siden holdt mig til talepapiret. Og i det omfang, jeg gjorde det, så synes jeg, det var rigtig klogt sagt, tænkt og skrevet. Fordi det er egentlig et eviggyldigt budskab, og det er måske i dag mere relevant, end det var for 2,5 år siden. I den situation, hvor alle skriger på arbejdskraft. Og her er der ingen tvivl om, at en øget konkurrenceudsættelse, det gælder jo for så vidt både i den offentlige som i den private sektor, det er et af de redskaber, som vi kan benytte os af for at frigøre arbejdskraft til andre opgaver. Det får mig så også til at gentage, hvad jeg også har sagt ved flere lejligheder, og det er regeringens tilgang til det her, at vi har en rimelig sådan pragmatisk approach til det. Det er ikke sådan meget ideologiborgen, spørgsmålet om, hvorvidt opgaverne skal løses af den offentlige eller den private sektor. I den forstand er udlicitering ikke et mål i sig selv. I den forstand betyder det ikke noget, om den vindende leverandør er offentlig eller privat, om end der selvfølgelig kan være nogle synergigevinster knyttet til, at opgaven havner privat i forhold til at markedsgør den yderligere, gør den eksportegnet eller andre ting, der værdiforøger den. Men helt grundlæggende, så handler det selvfølgelig om at have den her sunde kappestrid, hvor man så at sige sikrer sig, at man får løst opgaven for de færrest tænkelige ressourcer, og hvor man alene jo ved at udbyde opgaven også tvinger sig ind i nogle processer om at være tydelig i sin behovsdefinition, i sin kravspecifikation. Det er sådan set det, der er afgørende. At sikre den bedste kvalitet til den billigste pris. Og her er konkurrencen mellem forskellige leverandører så en helt naturlig forudsætning. Det er forskellen på at lege, at man sikrer sig, at opgaven løses bedst muligt, tro, at de løses bedst muligt, og så vide med sikkerhed, at det er tilfældet. Det rummer jo også, kan man sige, den innovative fordel, at når man spiller på flere leverandører, så skaber man jo derved også et konstant udviklingspres på ikke bare sig selv som organisation, men også på leverandørerne, fordi der er jo den latente risiko for, at leverandøren heller ikke kan fastholde opgaven, men må se den glide sig hen til fordel for en anden. I et samfund som det danske, hvor arbejdskraften er relativt dyr, og derfor repræsenterer en stor del af omkostningerne, i øjeblikket jo tenderende en stigende del af omkostninger, fordi vi har en lønudvikling i Danmark, der sådan er på den skæve i virkeligheden side af, hvad der er tilrådeligt i den internationale konkurrencesituation, så har vi jo brug for at sikre nytænkning i opgaveløsningerne for at minimere behovet for arbejdskraft, og der er slet ikke i tvivl om, at en øget anvendelse af strategisk udbud, det er et velkommen bidrag til at løse nogle af de problemer, vi står med på det her område. Det er jo ikke nogen hemmelighed, og det antyder også til en start, at der har været en årrække, hvor væksten i den offentlige konkurrenceudsættelse har stået noget i stampe. Det gælder tilbage i den tidligere regeringstid, altså under Nyrup-regeringen, men det gælder for så vidt også i de senere år. Jeg tror, en del kan tilskrives det, jeg startede med at sige omkring kommunalreformens implementering. Fordi det er i hvert fald jo uomtvisteligt, at når vi ser på udbudsgraden i den kommunale sektor, så ligger den omkring de 20% og har jo over et spand af år ikke bevæget sig voldsomt meget i vejret. Men der er jo taget en række initiativer, og regeringen har jo først og fremmest introduceret det frie valg som en borgerrettighed på en bred vifte af områder,
som betyder, at den ældre nu selv kan vælge hjemmehjælp, at forældrene kan vælge skoler på tværs af kommunegrænserne, at de syge har fået et friere valg på sundhedsområdet, der har skabt en øget supplerende privat sygehuskapacitet. Og jeg betragter selv, kan man sige, det borgerdrevne frie valg som en af de fineste former for konkurrenceudsættelse, fordi det inddrager det enkelte menneske. Her er der ikke bare tale om, at der sidder en offentlig ansat og vælger på borgernes vegne mellem forskellige tilbud, men der er tale om den direkte konkurrence, hvor den enkelte leverandør må gøre sig til i forhold til den enkelte borger, som jo alternativt ellers har muligheden for at vælge nogle andre. Det giver, tror jeg, en helt anden konkurrencementalitet, hvor man fokuserer på den enkelte borger, og det er i sidste ende jo det, det hele drejer sig om, i hvert fald for det der pragmatiske synspunkt, der handler om, at målsætningen her er at bruge borgernes penge med størst mulig omtanke. Så der har vi i hvert fald skabt noget nytænkning, som vi endnu, tror jeg, ikke har set det færdige resultat af, og som ud over at fremme optimal opgaveløsning, jo i sig selv også flytter holdninger i vores samfund. Det tror jeg ikke, man skal undervurdere. Men ud over det, så gjorde vi jo det, da vi kom til i 2001, at vi satte et yderligere fokus på det her område. Vi forpligtede både kommuner og statslige myndigheder til at gøre rede for deres udbudspolitikker. Vi indførte en udfordringsret, en mulighed for, at private virksomheder så at sige kunne kaste handsken foran rådhusets svingdør. Men vi måtte jo også konstatere efter en periode, at effekten af de to tiltag var relativt begrænset. Omkring udfordringsretten, så var der en vis tilbageholdenhed fra de private virksomheder med hensyn til at bruge den, og det hænger vel nok grundlæggende sammen med det helt sådan menneskelige almengyldige, at hvis ikke man sådan for alvor inviteres indenfor, så er der grænser for, hvor meget man bliver ved med vedholdende og stå og banke på for at komme ind. Og det er jo en af grundene til, at vi for et par år siden besluttede at lægge stilen om, prøve en ny tilgang, i stedet for at stramme regelskruerne yderligere med detailregulering eller bureaukratiske krav eller yderligere proceskrav, så valgte vi i stedet at indgå en aftale med Kommunernes Landsforening om, at kommunerne under et skal og skulle øge konkurrenceudsættelsen af de kommunale opgaver fra 20% i 2005 til 25% i 2010. Og nu har vi så haft det første fulde regnskabsår med det her nye aftalebårende regime, 2007. Og det er nok her i dag endnu for tidligt at konkludere endegyldigt på det her. Aftalen løber jo også flere år endnu. Men jeg er lige glad for at kunne sige, at det går godt, og det går den rigtige vej. De sprit nye tal for den kommunale konkurrenceudsættelse, tallene blev faktisk først helt færdige i går, viser en stigning på 2 procentpoint fra 2006 til 2007. Og det er sådan set et signifikant løft i den her kurve, som har ligget pænt fladt, hvis man ser på den over en årrække. Så selvom kommunerne fortsat har noget vej at gå endnu, inden de når i mål, så er de altså godt på vej til at få hævet konkurrenceudsættelsen med de aftalte 5 procentpoint i 2010. Og det er jeg sådan set pænt tilfreds med, synes det er rosværdigt, og det er også et passende tidspunkt, for her i dag tager vi hul på den sidste fase af økonomiforhandlingerne, et passende strategisk velvalgt tidspunkt at rose kommunerne for at have fremdrift i relation til noget, vi har aftalt. Det er jo i sig selv befordrende for aftaleklimaet, men jeg synes også, der er grund til det, fordi at jeg er formentlig ikke den eneste, der er gået med en stille frygt for, om den her tese om, at når kommunerne nu blev store, så ville de være mere parate til at konkurrenceudsætte. Fordi den anden side af den mønt kunne selvfølgelig også være en frygt for, at kommunerne blev så store, at selvfølelsen og volumen rakte til, at man sagde, jamen så kan vi, hvis vi næsten kunne alting selv før, så kan vi i hvert fald nu alting selv. Men det synes i hvert fald at være gjort til skamme. Tallene tyder i hvert fald på, at kommunerne har løftet deres ansvar, benyttet kommunalreformen som en oplagt anledning, som den jo også var, til at gå deres opgave igennem og overveje, hvor
hver enkelt opgave løses bedst og billigst. Vi er jo ikke helt færdige med at analysere de her tal endnu, men indtil videre tyder tallene altså på, at væksten i konkurrenceudsættelsen er fordelt på alle de større kommunale opgaveområder, og det er jo et vidnesbyrd om, at kommunerne har taget aftalen med regeringen alvorligt og systematisk arbejdet med at øge konkurrenceudsættelsen, både på de tekniske områder, som vedligeholdelse af veje og byudvikling, hvor der jo traditionen tro altid har været en høj konkurrenceudsættelse, men også på de mere bløde områder, som pleje og omsorg. Og derfor tillader man så også her i dag at have den forventning, at kommunerne relativt ubesværet vil nå resten af det aftalte mål i 2010, selvom der altså stadig er et stykke vej at gå. Jeg synes, det er rosværdigt. Hvis vi så vender blikket mod staten, så kan vi sådan set også se en pæn fremgang det seneste år. Den statslige udliciteringsgrad steg med 1,7% i 2007, og her er der tilsvarende tale om en fremgang, som sådan set er bredt forankret i de fleste ministerier. Så lige nu ser det altså, kan man sige, relativt fornuftigt ud med hensyn til udviklingen af konkurrenceudsættelsen i den offentlige sektor, og det tror jeg sådan set også, at der er en god prognose for, at det vil gøre fremover. CEPOS har jo netop udgivet en rapport, som indikerer et endda meget stort besparelsespotentiale, eller rationaliseringspotentiale ved øget udlicitering i kommunerne. Nu skal man selvfølgelig altid være varsom med at tage det konkrete tal alt for bogstaveligt. Dertil hviler rapporten måske på visse strækninger på lidt for usikre antagelser, men det er nu heller ikke så afgørende. Det afgørende er, at rapporten jo, kan man sige, bestyrker os alle i, at der er et ganske betydeligt potentiale, som kommunerne kan indhente, og det har jeg en forventning om, at kommunerne vil benytte sig af. Fordi det her eviggyldige budskab, jeg startede med, om at bedst og billigst, det giver god mening, det er jo endnu mere aktuelt de kommende år, hvor der kun er et begrænset råderum til vækst i de offentlige budgetter, og hvor der fortsat vil være en kamp om at tiltrække den ønskede arbejdskraft. I den forstand er jeg sådan set tilbøjelig til at mene, at en stram og ansvarlig økonomisk politik i den offentlige sektor måske er den bedste driver på det her område. Ja, det er lidt ligesom nød lære nøgen kvinde at spinde. Altså, vi står i hvert fald over for en periode nu, hvor man ikke bare kan løse alle udfordringer i den offentlige sektor ved at smøre endnu et lag glasur på kagen. Udfordringen i kommende år består i højere grad i at få æltet dejen om. Og til det hører jo altså vedvarende at se på, om ressourceanvendelsen er den rigtige. Og hvis det udviklingspres, det sættes hårdt nok ind, så er jeg sådan set sikker på, at det i højere grad driver den her proces end alle hånde detailregler eller proceskrav, man kunne finde på at stille. Hvis vi fører en stram og ansvarlig økonomisk politik, der sikrer, at de enkelte kommuner og de enkelte statsinstitutioner har incitamentet til at udnytte alle tænkelige muligheder for at frigøre ressourcer, så tror jeg, det er vejen frem. Og det kan jo så være i form af ny teknologi og bedre arbejdstilrettelæggelse, men det kan jo også være ved, som sagt, at lade private leverandører løse opgaverne. Så sammenfattende her vil jeg sige, at regeringen har fortsat fokus på det her område. Det udvikler sig i den rigtige retning efter en periode har stået lidt på standby. Jeg har en god prognose for, at den generelle økonomiske situation vil fremme den her tænkning, men under alle omstændigheder så er der jo brug for, at der er kræfter, der vedvarende sætter et politisk og økonomisk fokus på det felt her. Det har CEPOS bidraget til både med rapporten og konferencen her i dag, og derfor vil jeg sådan set bare slutte af med at ønske alle sammen en god konference, sige tak, fordi I måtte komme, og undskylde, at vi i vores interne udlicitering på kontoret ikke har stillet skærpet krav godt nok til at sikre, at jeg mødte frem på den rigtige adresse. Men sådan er det nu. Tak skal I. Ja, ministeren er i princippet på vej ud af døren. Men vi kan nå, skal vi sige, to meget korte spørgsmål. Er det korrekt, Lars? Okay. Jamen, vi starter med ham her. Kan du præsentere dig? Jeg ved jo godt, hvem du er, men...
Mit navn er Mads Lundby Hansen. Jeg kommer fra Tænketanken Cepos. Først og fremmest tak for dit oplæg og dine positive tilkendegivelser om konkurrenceudsættelse, udbud og udlicitering. Jeg har et par spørgsmål til de tal, du nævnte. Det er jo ganske positivt, at PDI-indikatoren øges med 2 procentpoint i 2007, som jeg hørte det, du sagde. Jeg kan godt tænke mig at høre, om I har prøvet at korrigere for de opgaver, der er overført fra amterne. Fordi de kan jo, de opgaver, der er overført fra amterne til kommunerne i 2007, de kan jo indeholde en relativt høj udliciteringsindikator, så det vil jo trække gennemsnittet op. Så jeg vil høre, om I også har korrigeret tallene for det. Det var det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, det går i retning af den opfordring, vi har til dig om at lave en 10-årig plan for at løfte udliciteringsgraden i Danmark betragteligt for at høste de store gevinster, der er. Og nu nævner du, Lars, at du forventer, at kommunerne meget nemt når de 25%. Jeg vil høre, om du her på konferencen kan løfte sløret for, om du har en forventning om at lave en plan for de 25% op. Tak. Er der et enkelt spørgsmål til, så tager vi det med det samme. Det kan ministeren godt rumme, tror jeg. Ja. Det er ikke tilfældet. Godt. Ordet dit, Lars. Jamen, tak skal du have. Altså, for at starte bagfra, altså, jeg kæmper jo altså meget hårdt med at få dem, vi forhandler kommuneøkonomi, nemlig KL, til at forstå det her helt grundlæggende budskab, at en aftale er en aftale. Og den første forudsætning for det, det tror jeg sådan set er, at man selv også respekterer det udgangspunkt. Og nu har vi en aftale med kommunerne om, hvordan konkurrenceudsættelsen skal udvikle sig fra, da vi indgik aftalen, og til 2010. Og derfor tror jeg, at det på alle måder strategisk ville være forkert, før vi nærmer os det år og siger, nu har vi så i øvrigt lige en ny målsætning eller en ny plan. Og med det bliver jeg nødt til at sige, det kan selvfølgelig synes nedslående i kredsen her, men nødt til at sige, at i forhold til for eksempel årets kommuneaftale, der handler det om at notere sig, hvor vi er henne i forhold til den aftale, der er indgået. Og så er det oplagt, at allerede næste år, så er vi jo stort set fremme ved 2010, og der vil det så give mening at overveje, hvordan man sætter sig nye mål. Men altså for nærværende handler det om at konstatere, at der er fremdrift. Hvor stor er den fremdrift så, er der korrigeret for de amtskommunale opgaver? Hvis jeg skal være helt ærlig, så må jeg sige, at jeg ikke har haft lejlighed til at sætte mig dybere ned i de her tal endnu. De blev gjort færdige i går. Og derfor tilbage står der jo en analyse. Jeg er slet ikke i tvivl om, at der er en reel, altså en realitet bag de her tal. Og jeg mener at vide, at Dansk Industri var ude med nogle tal her for ganske nylig, der vel indikerede et løft, der lå omkring de 1,5%, hvor jeg nu siger 2. Og det kan jeg huske, fordi at jeg sad og forberedte mig, hvad jeg jo altid gør, grundigt på det her, for nogle dage siden, der var de tal, der indgik i mit materiale, alene DI's tal, fordi der havde vi ikke vores egne. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at der er en udvikling. Om der så er en eller anden opgave, flytning, der overgør den udvikling, ligesom det, du antyder, det kan jeg hverken afkræfte eller bekræfte, så det må vi jo kigge nærmere på. Ja. Tusind tak, finansminister Lars Løkke Rasmussen, og du skal sikkert haste videre til noget andet, hvor jeg håber, du ikke kommer for sent.